Hej, jeg hedder Jens og skal fortælle jer lidt om den forestilling, I skal ind og se her på det dejlige gamle Rønne Teater. Det er nemlig en helt speciel oplevelse, som I skal have denne her gang. Normalt så plejer jeg jo at sidde herude bag ved mig på publikumsrækkerne og se teater den her vej, men det her projekt, det er noget helt andet. Det er faktisk ikke engang en rigtig teaterforestilling, men det er mere en film, vi skal vise. En slags installation, kan man kalde det. Fordi vi forsøger at koble to forskellige historier. Den ene historie, det er den her historie, Pelle Erobreren, som er en historie, der er skrevet af den bornholmske forfatter Martin Andersen Nexø for over 100 år siden. Og det er historien om ham her, drengen Pelle og hans far, som emigrerer fra Sverige til Bornholm i jagten på et bedre liv, og som bor på en bondegård og har det rigtig hårdt. Og senere i livet så bliver Pelle en arbejderhelt og engagerer sig i arbejderbevægelsen og arbejdernes rettigheder. Og det kommer der en stor og lang og flot historie ud af. Men i første kapitel i bogen, som også er titlen på det, I skal se her, første kapitel, der hører vi altså om rejsen og ankomsten til Bornholm for Pelle og hans far, Lassefar. Den historie, den kobler vi med den moderne migration, som foregår for eksempel i Middelhavet i øjeblikket, hvor I sikkert har hørt om både flygtninge og både emigranter, der rejser over havet i jagten på et bedre liv. Så derfor har vi lavet den her forestilling, som hedder første kapitel, som handler om to moderne migranter, der rejser fra Mellemøsten eller Nordafrika til Europa i jagten på et bedre liv. Så nu har vi lavet en særlig installation, som vi skal ind og opleve, og hvis I kommer med herhen, så kan jeg vise jer, hvordan det foregår. Så nu skal vi ind i teltet her, hvor installationen foregår. Vi har fået sådan et stort telt her og sat op midt på den gamle scene, som I måske kan fornemme. Og det er herinde, vi viser den film, vi har lavet. Værsgo at komme ind for. Det her, det er jo kun den ene halvdel af teltet. Og her på de her fine rækker, der sidder altså den ene halvdel af publikum. Og om på den anden side af skærmen, der sidder den anden halvdel af publikum. Og I kommer til at se den samme lille film, som varer cirka 10 minutter, hvor vi har koblet teksten fra første kapitel med billederne fra den her nutidige fortælling om immigranter. Og det er to forskellige rum. Der foregår noget herinde, og der foregår noget andet herover, og det fortæller vi ikke, for det skal I selv komme og opleve. Det hele var sådan inklusiv at komme ind og sidde på plads maksimalt 20 minutter, men vi tror, det bliver en spændende oplevelse, og vi glæder os til at se jer.